Så er vi lige inde i vores yndlingsslikbutik i hvert fald. Jeg har lige set sådan nogle sjove nogle her. Kan du lide den her? Ej, hvor er den også sød. Vil du gerne have den? Ej, hvor er den også sød. Og jeg lægger den lige her, så kan vi lige tage den, når vi har blandet slik. Så kan vi lige tage den. Ja, så kan jeg da lige handske på. Så er vi klar. Holly har sin, og jeg har også min pose. Ja, den elsker du faktisk. Vi har så meget lækkert herinde, ikke også, Holly? Ja. Så må du tage nogle af dem. Mor tager lige knoppers. Ej, vi skal da også lige smage en med kokos. Og man kan også smage sådan en. Jeg smager sådan en. Ja, den må du godt tage, skat. Det passer også til din supermaskine. Så blander vi lige en masse slik, ikke også?
Jeg prøver lige med min først. Min, den vejer. Det er 1,9 kilo. Hold da. Nej. Ej, næsten 1 kilo står der. Fordi der også står noget der. Ja, og 93. Sådan. Og du har blandet for mere end mor. Har du mere? Flaske? Det er fordi, jeg tror, at dit slik er lidt tungere end mors. Nå, men du skulle også... Hvad var det, du gerne ville? Du ville også vælge en ting herovre. Var det en af de her? Nå, har du fundet noget andet? Hvad skal det være for en? En rød. En rød cykelmaskine? Okay. Ej, men man må ikke putte det andet sammen, når vi tager det, skal. En sort. Hold den her. Ja, du skulle ikke have sådan en blazer også? Ja, det er bobbelgum. Vil du være i det? Og må jeg se, hvad du ellers har valgt? Må jeg se? Hold da op. Må jeg se, hvad du har valgt? Ej, hvor fint. Og du vil ikke have blazeren? Jo. Må jeg se, hvad du... Ja, så kan du tage blazeren også. Hvad for en skulle du være? Ej, den er også sød, den der blazer. Må jeg se den? Ej, hvor er den sød, skat. Den er også flot, det kan jeg godt se. Den er også fint. Så lad os gå op til kassen. Kom. Så lad os gå op til kassen, skat. Kom. Hvor er kassen? Kassen er deroppe. Heroppe er kassen. Skal vi lige stå i kø? Har du også det lille af tyggerne? Og det har du flere. Skal jeg holde nogle af dine ting? Sådan er den her. Jeg holder den her. Er der nogle gode ting, skat? Må jeg se ned i posen? Øj, den er tung, hva'? Der er alt muligt, hvor lækker. Hej, skat. Kan du sige tak, fordi I er så med?